er så meget snak om det for tiden, og jeg synes, det er vigtigt, at børn lærer at sige, hvad de skal, når de skal på toilettet. Der er nogen, som siger, jeg skal ud og lave ler. Det er jo helt misvisende. Jeg skal på toilettet. Ja, det kan godt være, at du skal, men hvad skal du lave? De skal jo have det naturlige forhold til deres krop. Folk er forarvet. Nogle lidt ældre mennesker siger, jamen, jeg skal ud og lave lort. Det synes jeg det er meget vigtigt, at børn ikke er bange for sig selv, og de lærer at have et naturligt forhold til det, for det er jo lort, de skal ud og lave. Lad os bygge et hus ud af træ.